Okay, godmorgen og velkommen til. Vi har en utrolig spændende weekend foran os. Hvad skal der ske? I dag er det fredag den 27. oktober. Det vil sige, i morgen lørdag er det den 28. oktober. Og hvad sker der den 28. oktober? Det er en rigtig spændende dag. Lørdag den 28. oktober er der reunion på Årskyen Nordfyns Gymnasie. Det bliver spændende, det bliver fedt. Vi skal se drenge, vi skal se piger, vi skal se røv. Op til det hele. Og ikke mindst, så er det Jakob Hanfgarns fødselsdag. Jakob bliver 22 år. Det er 2 år mere end Nicolai Madsen, som bliver blevet 20 år. Bum. Men det er det, der skal se i morgen. Så jeg har besluttet at vlogge hele weekenden. Det vil sige i dag fredag, i morgen lørdag og søndag. Men først, inden det bliver lørdag, så er det i dag fredag. Og jeg sagde godt nok godmorgen i starten, men det er slet ikke morgen, som I kan se. Jeg er pisse lys. Klokken er 3:30, 15:34 for at være præcis lige nu. Og det vil sige, at jeg ikke lige står op. Jeg står op for mange timer siden. Og det vil sige, at der er sket en masse i dag, som vi lige skal up to date med. Som mange af jer ved, så skal jeg i Mili til februar. Både Patrick og Mary har været i Mili allerede. De var stærke, de var pumpet, de var klar. Men Nicolai, ingen skid. Så han er selvfølgelig begyndt at træne, så han kan blive klar til Mili. Og det skal I selvfølgelig se. Roll the clip. Var vildt. Super pace, super stærk. Der har vi ellers lavet i dag. Vi har gjort rent, fordi når man ikke går i skole, når man ikke laver en skid ud og arbejde, så skal der passes pligter for at kan blive boende hjemme. Og det skal selvfølgelig også gøres. Montage af rengøring. Nu! Sådan skal det gøres. Bum! Så er der gjort rent. Huset er flot. Og Nicolai er klar til resten af dagen. Hvad skal der ske resten af dagen? Der skal ske aller en skid. Aller en ski. Nu er færdig for i dag. Så han vil nok bare bruge resten af dagen på at spille noget PlayStation, noget FIFA 18, bum bum bum. Han skal nok have noget aftensmad, og så skal han nok sove. Men ikke nu, selvfølgelig. Men jeg tager det med resten af dagen, og så tager jeg den derfra. Næste klip, go! Så sidder vi her og er klar til at spille noget FIFA.
Jeg er ikke så god i år, men det kommer nok. Jeg har ikke spillet så meget i år, fordi men det låner lige nu. Og så skal jeg have mad om en time, halvanden time. Står den på burgers. Homemade burgers. Burger. Så det glæder jeg mig til. Ja. Det var så dagens fucking høst i FIFA. 2 vundne, 2 tabte. Jeg er elendig. Ja, så det er jo fedt nok jo. Men ja, sådan er det. Og nu gider jeg ikke spille mere, fordi jeg er sur over at jeg tabt. Men vi skal ned og burger lige om lidt, og det ser jeg meget frem til. Men det bliver nok også det sidste for i dag, så spiser. Og så ses vi nok bare i morgen lørdag, hvor det går ned. Godmorgen. Det er lørdag morgen. Klokken er lidt 7. Jeg skal på arbejde nu. På flammen. Det bliver lort. Det er koldt. Ingenting. Det blæser. Det er 2 ting. Det er fucking mørkt. Man kan næsten ikke se mig. Jeg får altid noget lys. Ja. Men ja. Jeg ved ikke om I kan høre mig, fordi det blæser så meget, men afsted til flammen. Men i dag, der bliver det stadigvæk en rigtig god dag. For vi skal hjem til Stefan, vi skal fejre Jakob, 22 år. Tillykke! Woohoo! Og så som I kan se, bum, så er jeg ikke på arbejde mere. Jeg har ikke arbejdstøj mere. Jeg har almindeligt tøj på. Det vil sige, at jeg er faktisk på vej ud af døren. Ja, så selvom der gik på timer fra, da jeg kom hjem fra arbejde, så har jeg haft travlt med at spise morgenmad, gå i bad, gøre mig klar til at skulle over til Stefan. Jeg kommer lidt tidligere, fordi at, jeg keder mig, så jeg kunne lige så godt tage det over med det samme. Der er ikke andet at sige, end jeg skal nå en bus om 20 minutter, så jeg skal snart ud af døren, op på cyklen og til OT og komme afsted med bussen. Så vi ses, og næste gang, så har jeg Stefan med mig i det næste klip. Så er vi hos Stefan. Woohoo! Stefan! Woohoo! Stefan! Hey! Simon er der. Wallah, shabab business! Yalla. Godt til dig. Og Stefan er der. Yes! Og hvad skal der ske i dag, Stef? Forklar. Der skal klippes! Nej, der skal holdes forfest. Her 10 minutter før tid, så har vi desværre ikke engang fået sat en skid op. Så det er vi i gang med nu. Ja. Det var jo netop ikke meningen, vi skulle holde lige på det her. Nej. Det er også, at vi kigger sådan ind på det, der gjorde faktisk lidt. Det var lige for album på dit. Westside Bridges. Westside. Saxen. Kan I lige gå ud og hente den stol der? Dag, sig hej. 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 Sådan, bror. Er du blevet klippet, eller hvad, bror? Ja, det er et stykke tid siden. Bror, er du blevet klippet? Nice, hvad er der sket siden sidst? Hvor meget sagde du? Det der er sket af 63, tror jeg. Der kom ladies. Er der kommet ladies? Ladies. Ser de godt ud? Hvis de skal gift. Ja. Jeg kan ikke, hvor kameraet er. Det der er venstre. Og 6. Eller hvad jeg glemte i lærkerlæg. Skål i fadbamser. Skål. Så skal I op på stolen og kysse. Så skal du trække i jorden. Skål i bamser. 6 eller derovre. Ja, vi siger skål. Der er 6 eller derovre. Ja, skål og godt nytår og god røv. Ja, så skal jeg nogle gange med køkken hver gang. Kan du finde ud af det, Michelle? Giv mig lige her. Kom med. Ja, når de danser,
efter de har Det går ikke uden her. Nej, det er for fuldt til. Ja, mine nerver de går i stykker. Jeg kan ikke bevæge mit hoved. Men dine nerver går i stykker. Skål. Men den her. Jeg vil rigtig gerne klippe af aften. Det er hemmeligt, ikke også? Skal vi ikke bare... Hvor er det fucked up, så. Hvor er der sådan... Vise lige alt, jeg kan. Det ved jeg godt. Jeg elsker dig. Hold da op. Hold da op. Kom med. Skat, jeg elsker dig. Jeg elsker dig, skal du vide. Det betyder meget for mig, når du siger det. Kærligheden er stor. Kærligheden er stor. Mænd, kvinder, børn. Mænd. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Du har morod! Jeg er klar, syng! 180 centimeter! Hvorfor er sangen væk? Patrick Gulubits! Hvor er det bokskamp? Er det seriøst bokskamp? Nej. Det er ikke det. Ja, kom så! Er I klar? Efter det tredje kamp er kampen i gang. Boksen med seriøst, I skal lige ud. Ja, det gør vi ikke. 3, nu! Jeg kommer til at svare. Ikke hovedet! Jeg skal bare lige ud og seriøst. Hey, drenge! Stop. Vi har en vinder! Patrick vandt! Patrick vinder! Bro, vi aftalte ikke hovedet, mand. Jeg er undskyld, bror. For fuck. Står det hårdt? Stupid. Ej, så fucking I slås op og slås i græn. Nej, det var ikke Bro, jeg sagde det. Bro, vi aftalte ikke. Jeg undskyld. Ej, bro, hellere whiskyen. Gør det ondt, Stefan? Gør det ondt? Ikke rigtigt, det gør det i morgen. Det kan jeg mærke. Vanvittigt. Hvad tænker du? Skal lige over, Stefan. Kom lige derover. Kæmpe respekt. Kom lige, Stefan. Hvor er han der? Du rammer lige her, og så rammer vi her. Bro, vi aftalte ikke hovedet. Tillykke med fødselsdagen. Jeg ved ikke, det er sindssygt. Jeg så det godt. Jeg føler bare sådan dit. Ja. Det er vanvittigt. Jeg så det godt. Hvad så? Borger, har du en kommentar til kampen? Jeg vil sige, at i de første 5 sekunder så det tæt ud, men så gik Patrick ind, og så tog han mesterskabet meget fortjent. Præcis som jeg havde regnet med. Ja. Det var en god kamp. Ja, det var meget flot 10 sekunder. Ja, det var gode 10 sekunder. Ja, men det var meget blodigt. Ja. Men Sporker, lige et spørgsmål mere. Ja. Fik du stivpenge af det? Du kan mærke efter. Ja, den er godt stiv. Ja. Den er også stiv hernede. Det giver også det var Patrick, der tabte, fordi han snød. Tabte han? Ja, Så han snød, eller hvad? det gjorde han. Ja, Jeg har det fucking dårligt med at få ham til at bløde. ja ikke flere kommentarer. Ingen kommentarer. Ingen kommentarer. Så er der ikke... Nej, god dag så. Tak. Ja. Kommentar på kampen. Gulubits. Jeg har lidt dårlig samvittighed over, at jeg slog Steff til blods. Til blodet simpelthen. Ja, han blev ud af læben mig og snart ud. Ja. Det er Simon Borgård fra Nordfyn Sportsnyhederne. Vi står her med vinderne af NFB Heavyweight Championship, Patrick Gulubits. Patrick, hvordan har du det med sejren i aften? Jamen selvfølgelig var det ikke planlagt at slå Steff ud efter 10 sekunder, men han begyndte at bløde, og tænderne lige raslede, og jeg kunne mærke efter et jab, så var han næsten færdig. Hvordan har du det med jer i det mesterskab, at du er hjemme, og du kan fejre det? Jamen selvfølgelig, jeg vil slappe lidt af herhjemme næste uges tid, og tænke på min familie, og bare, du ved, tage det stille og roligt. Så var jeg sammen med Steff lige sige undskyld måske, for at slå ham så hurtigt ud, når vi har ladt op til det i 2 måneder. Ja, skal der have noget fisk i aften?
Ja, det skal jeg muligvis. Det er ikke noget, jeg ved noget om min kæreste. Hun bliver nok sur, hvis der er, så jeg skal nok til Sjælland, men... Det er sgu sådan, det er jo. Tillykke med sejren. Hjem til studiet. My palms are sweaty. Mom's spaghetti. My arms is spaghetti. Steven's arms is ready. But I took him in a boxing fight and he wasn't ready. But yeah, I'm gonna fuck him in the ass. But he's not gonna take anything because it's pass. It's my weekend and my own home pass. It's my home pass. But we're gonna go to NFG and he's going to pass. I will know that everything is going to go. But he's drinking alcohol like a shithole from mole. from a mole. That's like a mole, you know. Muldvarp. Tag lige et tår. Du skal lige tage en tår for vloggen. Det har jeg gjort. For vloggen. Steff, hvis du tager ret. Vent, jeg tager lige noget. Ej, Patrick. Hoved eller mave? Hold nu kæft, det er fint. Ja, det er fint. Det var ikke ordentligt. Prøv lige. Jeg må lige komme til. Jeg har lavet slå en tænder ned. Jeg slår en tænder ned. Må man lave sjov om kræft? Jamen, cancer. Jeppe K. Vil du høre en joke? Kønrettigheder. Prøv at kigge. Jeppe K. Den her flasker. Ja, tak. Vanvittigt. Kom her. Stå tillykke. Jakob, tillykke. Tillykke til Jakob. 22 år. 22 år og en stiv pik. Jamen, vi sidder her hos Bentes kontor. Der har vi været rigtig meget i går i dag. Ja, vi lige har drukket 2 fadbamser, så ja, og vi har været her meget i vores gymnasietid. Ja, der har vi været rigtig tit. Fraværsbente, hun var en af vores bedste venner. Ja. Så vores venner, vi står derovre og snakker Med Regina. Og Søde Stefan, han prøver rigtig at skrue hende og sådan noget, snakke om skolen. Han tror, hun tænder på det. Det gør hun nok. Ja, men det er sgu ikke i orden. Bente siger, stop du lige, og Bente siger, at jeg skal lave nogle afleveringer i biologi, og jeg har kun afleveret 2 ud af 11 nemlig. Det er jo selvfølgelig ikke i orden. Men jeg har råd til fuld pensum. Jeg skal lave, når jeg kommer hjem i dag, så skal jeg lave et forsøg om kartoffelosmose. Så med at vandet kommer ind i kartoflerne, så kommer der salt ud. Og så kan man bruge salten til sådan krydderboller derhjemme. Bente, jeg har en indrømmelse. I første G, der lavede jeg lavede ikke en aflevering. Det handlede om transformation omkring biologiske mimler, biologiske mimler, mimler, hvad fuck hedder de der midler? De der mimer, der render rundt på en. Kryblinger. Biologisk. Ja. Mr. Mime. Menneskekryblinger. Ja, menneskekryblinger, der kravler rundt på en. Jeg lavede ikke opgaven. Bente, jeg undskylder hele mit hjerte. I 3G, jeg skulle ligge og lege med det i fucking hjemkundskab. Jeg ruller det som en dej, der ikke er blevet rullet for. Jeg ruller dig, Bente. Han fucking ruller dig. Jeg fucking ruller dig. Fucking Bente, jeg knipper dig, Bente. Er du med? Skal vi ned her nu? Ja, vi sidder her på Bentes kontor. Jeg kigger, Regina. Det er jo, hvad der sker. Ja, vi blev knippet mange gange på det. Se det derfra. Ja, men som I kan se, så er vi hos Bentes kontor. Der har jeg siddet rigtig meget de sidste mange år. Kontor, der har jeg været rigtig meget. Jeg har lavet opgaver, AT, AP, engelsk, dansk. Find mig lige, gutter. 0-0, og så fik jeg 7. Nick move! Nick move! Nick move! Nå, vi skal ned og hølle. Vi ses, Bente. Det var godt at møde dig. Bente, fuck, jeg elsker dig, skat. Der står hele tiden og kigger.
omgang. Patrick, giv omgang. Jeg giver en omgang. Patrick, giv omgang. Giv en omgang. Hvad skal du have? Jeg går over og inviterer Katrine på pardans i 5 sekunder. Hvad laver I? Hun sagde nej. Nej, du var i venstre. Hvad laver han? Om et kvarter, så synger vi en sang sammen. Jamen, det bliver bare sådan en romantisk duet. Du er stille og roligt. Kom så, Patrick, sig det, du skal sige. Sig det, du skal sige. Hvad vil du synge, Patrick? Hvad skal du synge? Fuck her right in the pussy! Hvad laver du, gamle? Hvad laver du? Hvor er det fedt! Hvor er det fedt, mand! Var det fedt? Nu er det nu, kom så. Nej, jeg synes ikke, hvad jeg lige sagde. Fuck on the pussy. Nej, hallo, nu skal du synge. Hallo, hvad skal jeg så? Ja, det er fucking højt. Fuck, you're right in the pussy! Hvor er det fedt, seriøst. Kom her. Vi skal se det. Nej, Lokken. Jeg skal hjem og slikke kaktus med min hygge. Hallo, Flokken! Flokken! Jeg skal hjem og slikke pizza. Stort pizza. Jeg tror, vi gav den der. Godmorgen. Det er nu søndag. Jeg er på arbejde. Jeg har sovet. Det ved jeg ikke. 4 timer hjemme på Steff. Ja. Tak for en god aften i går. Tillykke til Jakob. Stadigvæk. Og jeg er meget træt. Men jeg skal stadig passe mit arbejde, så vi ses, når jeg kommer hjem, og så ja. Jeg har givet om, det var bare pissehøjt for mig.